Er du færdig? Nej, det er... Hvor har du filmet? Nej. Jeg vil gerne have filmet. Guten Tag, mein Herr. Du ser ud som en chokoladeske. Ja, jeg er en chokoladeske. Okay, jeg er en deutsche große Woman. Og Hotel. Was nun, Mädchen? Far kalder på dig. Du har spist essen dein Pommes frites. Dein großer Vati. Far kalder på dig. Ja. Vati. Jeg vil nu Bratwurst haben. Jamen, far kalder på dig. Geh zu Vati und haben zum Pommes frites. Han vil gerne kysse med dig. Ich kysse med der dæniske dreng. Nu løber jeg videre. Jeg skal løbe bare videre. Brian, you are so honeymoon-agtig. I love you. Hallo, du er altid gift. Og Wiedersehen. Det er han også, men han er en Wiedersehen. Nej, en lækker dreng. Det var et godt show. Tak for et godt show. Lad os se. Sidder du og skider? Er der store pølser i kummen?